Jeg har bare lånt ham. Ja, jeg ved det godt. Ja. Han skal bare ind her, så... Men der er låst, du skal... Ja. Kom så. Okay. Men jeg skal lige have dig. Det var efter aftale. Ja, ja. Tak for det. Du skal lige alle sammen hen og lukke til ham igen. Ja, det skal vi. Vi har ikke andre... Gætter, ikke andre end dem her. Nej, det har jeg ikke noget. Og de bliver også lige så store. Ja, det gør de. Så vi skal have fat i en eller anden dværge. Ja, vi skal have et par dværgegider. Ja, de bliver store. Jamen, jeg tror, den falder dårlig her. Ja. Nu er han hjemme igen. Det var yeah. Nogen, nu kunne han lige. Yeah. Er det også en han, den sorte? Ja, det er det. Hvordan klarer de det? Altså, de klarer det fint nok, det har de. De er brødre. Ja, det er de. Nå, du er vi smutter hjem igen. Ja, tak for det. Ja, tak.
Yeah.